3 voldtægter i Københavnsområdet. Politiet beder nu om seernes hjælp. Wow, jeg er inde for min nye kamera. Kom ind, far. Ej, dukker du op? Ja. Hvad er det, du har søgt på? Nå, nej, det er ikke noget. Hvorfor har du søgt på det? Det til en opgave. Ej, det er lige værd. Filmer du? Ja, jeg tænker, jeg vil lave en film over vores aften. Nå, ja, det er en meget god idé. Glæder du til aften? Ja, det bliver sjovt. Hvorfor søgte du egentlig på det inde på nettet? Nå, det ved jeg ikke. Er du bange? Nej. Det er jo ikke fordi, det sker her i området, altså. Nej, det ved jeg godt. Du virker bare lidt bange. Ej, det var bare til en opgave. Ah, okay. Luk lige musikken, der Ja, så skal jeg. Sæt den lige på højtaler. Hey. Kommer jeg over til skoven? Ja, hvornår? Klokken 23 cirka. Okay, ja, så mødes bare der. Super. Hej. Vi mødes bare med Oscar der. Okay, skal vi så se at komme afsted? Ja, der skal vi. Kæft for de nemme. Glæder du dig til at se Oscar aften? Ja, lidt. Det skal nok blive sjovt. Hvornår er vi der egentlig? Vi er der lige om lidt. Vi skal bare lige ned for enden af vejen. Okay. Gider du ikke lige at holde kameraet? Skal lige have noget på min taske? Jo, selvfølgelig. Vil du have noget? Nej, ellers tak. Er du sikker? Ja. Nej, det er lige meget. Lad os bare gå videre. Er du sikker? Ja. Nå, vi skal altså ind her. Ej, Sofie, kan vi godt please gå en anden vej? Ej, kom nu. Ej, men jeg kan virkelig ikke lide det. Der sker ikke noget. Hvad er du bange for, Ej, seriøst? men det er bare mørkt og ulækkert. Jeg kan virkelig Vi ikke er lide jo det. snart lidt. Kom nu. Kom nu. Ej, jeg kan virkelig ikke lide det. Nej, det sker ikke. Helene?